Det at både være elitesportsudøver og studerende, det er selvfølgelig en udfordring, fordi at elitesporten er sådan set mere end fuld tid i sig selv, og så skulle passe studiet ved siden af til. Det kan godt være presset til tider. Men det, jeg synes, der er det rigtig fede ved det ved siden af, det er, at man bliver udfordret på nogle andre måder igennem studiet, end det, man gør ude på vandet. Og det synes jeg er vigtigt for mig, kan jeg mærke, at have noget boglig udfordring ved siden af, og på den måde få noget perspektiv på nogle andre ting. Min AU Elitesport og Dual Career-initiativet blev jeg introduceret til faktisk næsten fra start af, da jeg begyndte på studiet. Og til at starte med, så var jeg egentlig sådan lidt, man ikke kan klare det hele selv, og ligesom i gymnasiet på en eller anden måde have styr på både underviserne og sejlsporten siden af osv. Men jeg er faktisk virkelig glad for, at jeg blev introduceret for det så tidligt, fordi at de er i AU Elitesport rigtig gode til at komme hele vejen rundt om os atleter og både vores sport og uddannelse. Altså at have øje for udfordringer, man måske ikke selv lige har set på det tidspunkt, så man ved at få den vejledning fra AU Elitesport hele tiden er oven på tingene og på forkant med, hvad der kan være udfordringer. Og det har været meget værdifuldt for mig. Det, at vi har det her store VM i sejlsport i Aarhus, det er helt unikt for mig. Fordi at Aarhus er min hjemmebane. Det er her, jeg har trænet de sidste 10 år. Og det er jo her, at jeg har mit liv og min hverdag på studiet osv. også. Det er ret fedt at prøve, at hele verden lige pludselig kommer til mig og til Aarhus. Og det har jo været sådan så, at hele foråret op til har folk været heroppe for at træne, for at vende sig til forholdene osv. Det er vi jo vant til, at vi skal rejse rigtig meget ud i verden for at opleve de ting her. I år så kommer folk til os i stedet. Det er fedt at prøve. Og så glæder jeg mig bare rigtig meget til at prøve at sejle VM, hvor der er så mange mennesker, man kender på land også, som kommer og her på og kommer og oplever det. Det er jo desværre lidt en af begrænsningerne, når man er ude i verden. At der er ikke så mange af dem, man kender herhjemmefra. Så det glæder jeg mig meget til at opleve.